Jeg tager ikke billeder, jeg tager video. Sandra, hvordan føles det? Hvordan lugter du lige nu? Jeg lugter nok lidt af gnu, men jeg er lige glad for, at jeg er nået på toppen af muren. Det har vi. Råb i ham af manden der. Gitte. Skal vi lige se den flotte udsigt og prøve at lade være med at tabe kameraet. Der er meget sol. Det er svært at se. Høje bjerge. Vagtårn. Very pretty, very pretty. Og så fortsætter den bare der. Hvad spørger du om? Skal du ikke med? På billedet? Nå, jo. Jeg sveder lidt, men meget glad, stolt af mig selv og mine lægmuskler. Vil de have lægmusklerne med? Yes. Det er ligesom mænd, de har sådan guns, jeg har dem her nu. Og så er der allerede en dame, der råber efter os. Vi skal have Coca-Cola. Og håndør.